Steve, skal du ikke uploade? Ved du ikke, mand? Så på ferie nu. Men bro, du er nødt til at uploade. Can we stop sleeping on me, guys, after this performance? Thank you very much. Okay, Sprøde, hvornår kan du spille igen? Okay, hvad maps er vi på? Har vi nogle gode maps på her? Ja, vi har et map på. Okay, well, altså vi ved jo alle sammen godt, hvordan man spiller det her map, kan man sige. Så det er jo altid noget. Du skal sådan en teamers med revolver i starten. Det er ikke illegal. Du er over 18 en dag. Tidspunkt, bro. Fucking se min onkel Det er også, mand. kraftigt med en ting, jeg ikke er. Hvem kødte Ind på korten. Sidste kort. Sindssygt! Kom nu lige, gutterne. Hey! Ikke det der, Nej, skyd mig! Hvad fuck ud af min armor? Hvad fuck ud af min fucking armor? Nu skal jeg betale for en fucking armor i PK. Nej. Hvad fuck er det, der foregår? Det er ham der, han er ved GOAT. Han er jo ikke det GOAT, han missede 9 skud på mig, men altså så, Rasmus, hvordan kan du bare give midt? Gutterne, vi har ikke nogen midt her. Hvorfor ikke i dag? Jeg er short. Hey, shorty! Og jeg er pisse bedre på A, ikke? Prøv lige at se, min der. Jeg er da god. Din ADR er fucking under 50, by du. Altså, bro, hvad? Jeg overlever den her på. Har du ikke set mig? Ej, Min armor? du Okay, er... shit. Rasmus, og du Nej. kigger ned i! For når du alligevel ikke har noget at lave. Skal jeg lige sige løbe af, eller hvad? Altså. Det kommer sådan, det kommer ikke til at gøre nogen forskel. Hvorfor? Så løber jeg af, og så løber jeg bag dem. Du sidder og køber fucking shotguns hver runde og har en høj ADR, fordi du kommer og gør fucking ingenting. Det synes bare lige, du skulle vide. Ja, Storm med ham. Fucking sprød, han har bare ramt skizofast. Rasmus, der er en, der pusher short. Hey, shorty! Fuck, er du... Han bare står midt gennem connector. Så køber bare, så er det med. List. Yo, Harts, vi er inde, by the way. Ja, det er der. Er vi inde, eller? Du har bomben. Hvorfor er det Rasmus, han larmer sådan? Jeg kan ikke være en stille dreng, jeg har ADHD. Ja, det kan vi godt se. Lad os komme ind her, jeg er inde her. Så lad mig se, at jeg er hurtigt. Så prøv at gå først for en gang skyld. Okay. Ja. Nå, det var Rigtig godt, sjovt. Rasmus. Rigtig godt. Han stod kraftigt med om bag. Hvad er det, I laver? Ja, kick this motherfucker. Så er det bare ud for at dø. F1. Sådan er det dig, der hammer ham. Jeg har Det var mig, der havde dig. Okay, guys, so today we are gonna be pushing A, and I will be smoking. Jeg kan smukke CT. No, I will be smoking CT. Snake up! Drenge, altså for fuck's sake. Hvad? Helt ærligt. Hvad er der tid? Jeg bliver ramt 2 gange i skallen! Hallo? Bli. Jeg skulle lige have shotgun der, eller hvad? Den er meget bedre. Ja, sådan, du er nok den værste spiller. Det er ret sjovt, du siger det. Ja. Alligevel er du altid dårlig, eller hvad? Det er ret sjovt. Altså! Alt dårligt af dig. Sådan. Jeg køber en flash mode her, Ja, flasher. Du har en smoke. Jeg blev lige flashet. Det gør jeg godt nok, ikke vel? Nå, men hvor Well var det, played, du gjorde? boys. Det var altså et godt game. Lige efter her. Wow. Du headbanger ikke. Hvorfor er jeg slået så? Det var lige at falde, så sidder du fast. Jeg kigger vinduet. Ja, over det hele Hold ud på dør. den side. Altså, jeg siger det bare, vi så spiller mod en, der hedder Very Much Cheat, som så spiller med en revolver. Stik mig den der. Det var cheateren. Nice. A clear. Du har en smoke, Freja? Du har også smoke og mono. Oh my god. Okay, nice. Kæmpe. Der er en orb derinde. Langs væggen. Bagved dig. Lige der. Okay. Flasher. Jeg flasher høj. Okay, jeg ved ikke, hvor mine skud de forsvandt henne. Skal I nok regne med? Ja, jeg holder vinduet her. En duck. En duck. En window.
Der er det været en, der lige så meget skat. Jeg skal have taget mit sindens op igen. 34 damage, 26 damage og 74 damage. Sådan kan du ikke droppe. Kom nu ind i kamp. Det ved jeg spiller over. Sådan kan du ikke droppe noget andet. Så er du her. Det var fucking nice. Nico. Tak for det. Ved du hvad, jeg leger med Kan du den. droppe mig en AK? 6,4. Nej, sådan nej. Har du råd? I CT. Ja, det er godt. Nu er den for høj siden 17. Ja. Og jeg er fucking broke, jeg kan ikke give mig købe, vi skal lige vinde nogle runder. Her bruger til gengæld... Kan du droppe mig i en AK, Stiff? Nej bro, jeg sparer. Kan sådan ikke droppe? Du kan se ting. Hvis du kan smoke CT. Jeg har ingen smokes. Ej, en kort! Sol, der er no way du går midt med en shot. AV. Og push for Ramt. Push. Go! Han er ramt. En kort. Okay, what? Det var en af dem, der... Honestly, vi kører shotguns. Gå i B. Det er jeg med på. Kan du ikke droppe en Nova sådan? Jeg har ikke råd. Jeg fandt det forsigtigt grunde der. Det er sådan en smiley. Satans. Han er scannet. Inde hår. Top midshot. Og hvis du ikke vil have en cringe performance ligesom det der, så skal du like og subscribe, og så join Discorden, fordi der er så giveaway på den her basse lige nu. Prøv at se. Og det er fint, at vi tager den rundt, så Jeg troede, det var ham, du sagde, der var scannet. nu vinder jeg, så drikker. Jeg tænker en. Sådan en long shotgun. Satans. Hvor mange det er top, der er lige? What? Jeg synes, det er lang. Eish. Slå min scout, sådan. Slå min scout bagved. Nej, folk for helvede. Kan vi lige snakke om, at jeg er eneste af dem?